Plantedyrkning i eget drivhus er alle tiders hobby, uanset om det gælder blomsterplanter som orkideer og fuchsier, udplantningsplanter af alverdens slags, eller de mere traditionelle ting som agurk, tomat, melon osv. Når planterne trives og lykkes runderne, nu må hun prøve, om de kan reddes med en grundig vanding. Andre hobbygartnere har set i øjnene, at der skal hjælpemidler til, når man indimellem må være væk fra sine planter flere døgn ad gangen. Måske en hel sommerferie, hvor planterne netop vokser stærkt og sætter frugt. Denne mand får naboen og beder hende om at plukke det, der modner, mens han er væk. Nu bliver det spændende for vores hobbygartnere at se, om man nu også kan stole på sådan et vandingsanlæg. Jo, naboens planter ser utrolig frodige ud. Der er grønt alle vegne. Der er saftige agurker på vej, og på en enkelt melonplante hænger der meloner i massevis. Nogle af dem er snart klar til høst. Måske kan hun nå at smage. Tomatplanterne ser ud til at have givet godt med frugt længe, og der er stadig mange tomater at plukke hver eneste dag. At planterne får, når planterne aldrig mangler vand. Planterne udvikles optimalt, når de vandes med tempereret, iltet vand, hvor der også er tilsat lidt gødning. Hendes mand har skaffet brochurer, for det er nemlig gået op for ham, at man også sparer på vandressourcerne, når man hos forhandleren får hendes mand et godt råd om montage af drypslangerne. Det kan være en lettelse i montagearbejdet at bruge en læderhultang, når der skal monteres drypslanger. Ellers behøver man ikke nogen form for specielt værktøj. Selv slangen til vandhanene. Forhandleren anbefaler, at man bruger Antika også i fremtiden. Det viser sig at være ret enkelt at montere sådan et vandingsanlæg med alle drypslangerne. Når slangerne er målt af, så de passer til drivhuset, kan man sætte sig i ro og mag og montere det nødvendige antal, enten ved hjælp af sylen, der følger med sættet, eller ved hjælp af en hultang. Man bestemmer helt selv, hvor og hvor mange slanger man vil anbringe. Det er dog mest fordelagtigt af hensyn til vandfordelingen, straks at beregne en ekstra drypslange til hver af de mest vandkrævende planter, som for eksempel agurk og melon. I stedet for at fordele drypslangerne jævnt i hele fødeslangen, kan man også placere slangerne i små grupper i de tykke samleslanger. Det kan være en fordel, hvis ens planter skal placeres anderledes næste år, så er samlestykkerne nemmere at flytte rundt med. Nu er vandingsanlægget mod lødende gødning, og når ventilen bliver forbundet med enten vandhane eller regnvandstønde, skal man bare regulere på ventilen, så man opnår den ønskede vandmængde. Termoventilen giver mere vand ved høje dagtemperaturer end om natten, når det er køligt. Det er altid i den ønskede mængde. Resultatet taler for sig selv. Det var noget af en sejr for vores hobbygartner at kunne høste lige så pæne frugter fra egne planter, som dem, der kom fra naboens, selvom hun måtte vente lidt længe på dem. Jo, havde de vidst, at det var så enkelt og nemt med et vandingsanlæg, så havde det været installeret for længe siden. Nu er hun en af de mange, der ved, at vandan får dine planter til at trives. Og glem så ikke, at vandan